Hej altså, alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi simpelthen inde på Mina Life og øh, der er faktisk sket en masse ting siden sidst jeg har lavet sådan en, hvad kan man sige, en lidt øh, normal episode, Fordi i sidste episode, der løb jeg jo rundt sammen med katten .dk, og øh, vi byggede sådan en flyvende kat på hans plot, hvilket øh, hvilket var lidt sjovt, og det var faktisk meget hyggeligt. Og hvis I ikke har set videoen, så øh, så kan I gå ind og se den. Den ligger i hvert fald på min kanal. Øh, og det er, jeg tror, det er sådan fire dage siden, eller sådan noget, den kom op. Så I kan i hvert fald gå ind og se den. Øhm, men siden sidst, så er der faktisk sket nogle ting. Og den allerførste ting, som I nok har lagt mærke til, som er i baggrunden, det er, at min væg, den er blevet lavet en lille smule om. Takket være en meget, meget flink person, som der bor her i Nabolaget. Og det er simpelthen vores allesammens MC Kid Pro. Yes, som ligesom har været så sød at vende vores tavle rundt. Nå okay det var bare en lysbog Men i hvert fald så har han vendt den her tavle rundt Og han har lavet sådan en sød lille smiley For at uh, være rigtig tavlig uh, Så den er simpelthen blevet vendt rundt af ham Og uh, det, uh, det er jeg da rigtig glad for Det takker jeg da meget for Det var rigtig pænt gjort af ham uh, Men det har han simpelthen gjort som en lille prank Og uh, det, uh, det er noget som, uh, som Jeg ved ikke det, Den er ikke så ond igen uh, Men jeg har måske en lille bitte Hvad kan man sige En lille hemmelighed faktisk Uh, fordi at der er nok mange af jer der har set MC kid Pros videoer uh, og der er mange af jer der ligesom uh, har set At uh, hvis vi lige tager et kig herinde Hov herinde Så ved I nok at han nok er i uh, X eller sådan noget Måske i Y Jeg ved det ikke her, Heroppe omkring Og jeg er her Dog kan jeg ranke op til V Så det vil sige at jeg er Jeg er nok allerede i V I kan se at jeg kan ranke op i yde højre side Det koster 500 milliarder Så jeg kan faktisk Vi kan faktisk godt sige at jeg er i V Og han er i X Men jeg tror han kan rank op til Y Jeg er ikke sikker Uh, han er sådan rimelig, han er heroppe omkring. Så jeg kan komme i V. Og sætte det er altså lige foran ham. Så han kan nok snart komme op i sæt. Uh, men vi er sådan lidt bagud. Så jeg har faktisk fundet en lille bitte metode, som vi kan, som vi kan komme lidt fremad på. Uh, nu sætter jeg lige hurtigt fly til, det kan jeg se, at jeg ikke har. Men uh, i hvert fald, så har jeg lavet sådan en her lapis -shop her, som jeg også gerne lige vil vise. Oh. Ja, vi tager lige den her først. Der er også en anden ting, nemlig og den så I nok derovre. Det var nemlig en kiste, der stod derovre. Men i hvert fald, jeg har lavet en lapisshop. Man kan gå over og sælge sine lapisbloks til mig, hvis man har lyst til det. Øhm, der kan man sælge 32 stykker. Det er altså en halv stak for, øh, for. Hvor meget er det? Er det 5 milliarder? Det tror jeg det er. Ja, for 5 milliarder. Så kan man så altså sælge det til mig. Øh, og herinde, der er der en masse personer, som har været så søde at sælge en masse lapis til mig. Og der er rimelig meget lapis her, må man sige. Det, øh, det må jeg nok sige. Der er rigtig, rigtig meget lapis her. Og det er rigtig, rigtig lækkert, fordi det kan man faktisk tjene rigtig mange penge på. Så hvis jeg tager det her, og jeg så siger selv, så hver gang jeg har et inventory, så er det næsten sådan en femtedel af en milliard, ikke? Så det vil sige, hver kiste, det giver måske... Øh en tredjedel, så det vil sige, 1, 2, 3, så har vi en milliard, 1, 2, 3, så har vi en milliard, 1, 2, 3, så har vi en milliard, 1, 2, 3, så har vi en milliard Så der er altså 4 milliarder hver gang, den her den bliver fyldt op Øhm, ja, lad mig bare sige det sådan, at øh, det er en uges tid siden jeg har lavet den her Der er rimelig mange der har solgt, og øh, jeg har faktisk ikke engang annonceret det i nogle af mine videoer Så det, det takker jeg rimelig meget for, at folk de har været over at sælge til mig øhm, så, øh, så ja, men i hvert fald den her shop her, øh, den øh, hvad kan man sige, den, øh, den har tjent rimelig godt. Og det er altså ikke bare de her kister her som er fulde, fordi øh, det er nemlig det som der er min hemmelighed. Jeg har nemlig haft den her en uge, som I nok ved, og det her det er en ting, som Kit ikke rigtig ved. Øh, og det er den, som jeg skal overvise jer her om lidt. Men i hvert fald, vi tager lige hurtigt den her først. Det er øh, en gave fra øh, Katten.dk. Fordi jeg havde, øh, jeg havde addet ham til mit plot mens vi skulle optage og sådan noget øh, Og så tager han simpelthen skrevet at jeg har glemt at fjerne ham fra mit plot Sådan efter at vi har optaget Så han har simpelthen valgt at øh, udnytte lejligheden til ligesom at give mig en øh, lille gave her Eller jeg ved ikke hvor lille den er, jeg har ikke åbnet den endnu øh, Men jeg så den bare, og så tænkte jeg at den skal jeg da lige åbne på en video Så det gør jeg simpelthen Er vi klar til at åbne den? 3, 2, 1, WAKATAR! Oh, der er jo mange ting Ender alt muligt Og ja, der er guldnøgler og en masse lapis, og endnu en ender og hvad er det her? Leather cap, blast protection og tøj. Tår... Nå jo, det var fordi, jeg sagde i videoen, at jeg gerne ville have det der lyserøde tøj der. Ej, så har han givet mig det. Okay, der er en bog her, så lige læse den. Hvad står der? Hej Judix, du har glemt at fjerne mig fra dit plot. Du skal nok gøre det snart, ellers sender det med en prank. Lille gave til dig fra katten. Åh, oh, det var da sødt gjort. Og der er også gardabels og muligt. Ej, hvor fedt. Ej, hvor nice. Jeg vil, altså helst, jeg vil faktisk gerne have det her på. Det vil jeg helst gerne lige have på lige nu. Det tager vi på. Sådan der, så kan jeg også løbe rundt og være fancy, der. Tusind tak til, til dig, Katte på. Det sætter jeg virkelig pris på. Det var, det var virkelig pænt gjort af dig. Øh, og, der er også sådan nogle sponges, de er også rimelig rare. Skal vi lige tage dem her ud? Sådan der, så kan vi lige sælge dem. på meget får for det? Okay, der var alligevel 60 millioner. Det var da rimelig godt. Øh, okay, men i hvert fald, så lader vi lige resten stå. Hvor, øh, I hvert fald så lader vi lige resten stå Og øh, så tænker jeg at vi skal, lige hurtigt skal ranke op Så skal vi lige skrive til at den er i klar! <laughs> okay. Der er ikke så mange. Ind. Der er 35 inden. Så okay, folk de skriver Ja, yeah, nej, ja yeah, nej. Okay. Lad os prøve at sige rank up. Øh. <laughs> Og så skriver folk GG. Ej, hvor Nice. Okay. Men i hvert fald. Øhm, det er noget tid, noget tid siden, at jeg har optaget herinde. Eller sådan lavet en episode der er i hvert fald gået en uges tid eller to, eller sådan. nej nok ikke to, en uges tid eller sådan noget. Så øh, det som vi kan, det er selvfølgelig også at gå over i julekalender, hvis jeg kan stave til det. Øh, sådan der. Ja, fordi der venter en masse gaver så, sådan på os. Sej på, ja. I hvert fald så er der en masse gaver her, som vi kan åbne. Så jeg tænker, vi skal tage en for en, og så se hvad vi får. Love 5, lad os tage den. Øh, øh, vi fik en guldnøgle, og så fik vi dem her. Lad os se, hvor meget kan vi sælge det for selv. Okay, der var alligevel 6 millioner, og så har vi en guldnøgle. Øh, må ikke lige, vi skulle hente den anden? Fordi jeg skal nemlig vise jer noget andet. Jeg har en masse ting, som jeg har forberedt jer til, sådan, til jer i, i den her episode. som der er hemmelige ting, som bliver øh, ligesom vist i den her episode. Så, øh, så det bliver rigtig spændende, hvordan I tager imod det. Jeg håber selvfølgelig, at øh, I får sådan et, øh, ikke et chok, men mere sådan lidt. Wow, Judix, hvor er du vild, agtig. Eller, det ved jeg ikke. Det kan godt være, at I ikke synes det. Det kan godt være, at I synes, at det bare er sådan, at jeg bare er en taber. Men <laughs> det ved jeg ikke. <laughs> I hvert fald, så har vi nogle guldnøgler. Og øh, lad os prøve at tage en julekalender mere. Der. Okay. Eller en låge med, jeg havde det. Så. Låge 6. Lad os åbne den. Hvad fik vi? Åh, oh, vi skal... Øh, okay, vi fik nogle blå... Uh, vi fik en pickaxe. Exploding 3 og Efficiency... Er det 10? Det ved jeg ikke, om det er. Okay. Så der er der i hvert fald Exploding 3 på... Det er jo rimelig godt, men jeg har, nej, jeg har ikke Exploding 3 på den her. Hmm, interessant. Well, den er i hvert fald rimelig god. Så øh, den beholder vi. Jeg lægger den lige hurtigt ind i min kiste. Jeg har nemlig nogle andre ting inde i den her kiste her. Sådan der. Jeg har også noget flexi-tøj og sådan lidt af Nogle flexi pickaxes. Yes, i hvert fald. Så, øh, oh, de der, de skal lige byttes om. Okay, lad os tage, øh, lad os tage en mere. Er vi klar? Lå syv. Bam! Okay, vi fik nogle blocks. Super. Det var ikke så meget igen. Lad os prøve at se. Lad os prøve at tage low. Nej, ikke 9. 8. Oj, jeg modtog 200 millioner også. Oj, hvad modtog jeg de andre også? Du opnåede low 6, der modtog jeg ikke nogen penge. Du opnåede low 5, og der modtog, jeg, der modtog jeg 150 millioner. Og her der modtog jeg simpelthen 200 millioner oveni. Hvad fik vi herinde? Nogle blocks. Okay. Lad os lige sælge dem. Og så gå ind i julekalender. Og så tager vi low 9. Øh, nogle blocks og en... Oi, en lille juleskål. Uh, er den bedre Halloween Efficiency 3 og Fortune Nej, ikke 3, 30 hedder det Uh, det er jo meget godt Lille juleskov, den er bedre end Halloween skoven Cool nok uh, Vi skal lige huske at sælge er oh, Sådan der og Så har vi julekalender Low nummer 10 Bam, hvad fik vi? Vi fik nogle guard apples Og nogle golden apples Og nogle blocks Okay, hvor meget kan vi sælge det for? Det var ikke så meget, det var 5 millioner Lad os prøve at se her Low nummer 11 Øh, uh, en diamond nøgle Oh, nice. Den kan vi godt bruge. Den kan vi rigtig godt bruge. Og så lad os prøve at se. Der er to lover tilbage. Er vi klar? Lover hold Øh, uh, oh. Oh. Et svær. Et julesvær. Den er jo mega god. Er den ikke bedre end... Uh... Nu skal jeg lige hurtigt tage den sidste. Men uh... jeg tror måske, den er bedre end det der flexisvær. Det er jeg ret sikker på. Det kan vi lige tage kig på bagefter. Lover mig 13. Det er den sidste. Er vi klar? Bam. Okay. What? Der er mange emmer her. Okay. Øh, uh, lad os lige tage og sælge dem. oh, og jeg modtog også 200 milliarder. Nej, ikke milliarder. <laughs> 200 millioner hedder det. Okay, nice nok. Lad os smide de her guard apples derind. Road apples derind. Og så, så lægger jeg altså lige hurtigt de her ting herind også. Har jeg ikke et uh, øh, flexis værd? Oh, der var sådan en jule en af dem. Efficiency 30. Oh. Uh, nice, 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 nice Så har vi jo gode ting nu Lille julepigaxe, jeg tror måske at lille julepigaxe den er bedre end den anden Er den ikke det? Jo, men der er exploding på den Nej, den her den er bedre hvis vi gerne vil have sådan en ting hvor vi sælger hurtigt Okay, så vi har det her nu Jeg vil Okay I hvert fald så skal vi til at øh, tage et kig på den anden Eller den allerførste lille overraskelse som jeg har til jer Og det er at øh, igennem de seneste par dage så har jeg samlet en kiste her med guldnøgler I og med at jeg ikke rigtig har optaget en video Hvor jeg ligesom løber rundt og prøver de her nøgler her Øh Udover den med katten.dk Hvor vi prøvede de der diamantnøgler Så Jeg har simpelthen samlet en kiste her Og øh, Der har vi 24 guldnøgler i Så vi har altså 31 guldnøgler Og en diamondnøgle Som vi skal over have brugt Og Ikke nok med det Så har jeg heller ikke taget min kits i dag <laughs> Så vi har Sindssygt mange guldnøgler Og, øh, og en diamondnøgle Nu skal jeg lige hurtigt Oh. sådan der, lux kit. Og øh, vi kan tage lille kit, og vi skal lige sælge. Sådan der. Og sælg. Og den sidste. Og sælg. Og så skal vi også lige hurtigt smide det ind i. Hvor mange nøgler har vi? 35 nøgler. 35 nøgler. Det er godt nok mange. Er vi klar til at bruge dem? Det synes jeg da nok lige vi er. Uh, lux pickaxe. Hvor har vi den her? Uh, lux der. Og spag pickaxe der og Epic Sax der, og Wild Sax der, og Epic Skull der, Wild Skull der, okay, okay, det kører, sådan der, og sådan der, og hvad er det her? Nå, det er de der elite der, dem kan vi lige smide til nogen i spawn måske, okay, vi har dem her, vi går til spawn, sådan der, er der nogen der vil have nogle elite ting, det ved jeg ikke om der er, lad os lige prøve at se. Ja, du vil gerne have dem. Så, vi kaster dem her. Oh, og by the way, det her det er sådan en drop beacon, fordi vi har nemlig noget decemberarbejde i øjeblikket. Øh, og hver gang der er en, der køber med, øh, med det her december decemberrabat her, så, øh, hvad hedder det, så, øh, ja, så, så, laver den her beacon her sådan drop, og den aktiverer, altså som der står her, den aktiverer ved et hvert køb. Øh, og den gælder helt frem til den 18. december, som der står heroppe. Så øh, hver gang der er en, der køber, så øh, dropper den her ting sådan i spawn. Og det kan være alt for guldnøgler, diamondnøgler og sådan noget til armor og jeg ved ikke hvad. Øh, der er også nogle december crates, som vi skal prøve i dag. Fordi jeg så nemlig, at Kit han har brugt fem nøgler her i. Og øh, prøv at se, hvad man kan vinde. Man kan altså vinde alt muligt sindssygt. Og der er rigtig mange milliarder på spil, må man sige. Og så jackpotten, det er 75 milliarder. Og så får man en rare pickaxe. Så det skal vi lige prøve at åbne. Han brugte 5 nøgler, så det tænker jeg også, vi kan gøre. Men øh, lad os lige prøve at åbne de her guldnøgler her. Er vi klar? Vi trykker. Øh, åh, vi fik mange milliarder der første øh, omgang. Der er ikke nogen jackpot. Oj, øh, nej, det var ikke os. Og jeg troede, de... What, vi fik ikke engang nogen jackpot. En eneste gang. Nå, vi fik i hvert fald 40 milliarder på det der der var en anden, der fik jackpot. Tænk en gang, at dengang ikke var os. Vi brugte lige 35 guldenhøjler. Der var ikke en eneste jackpot. Hold da op. Okay. Jamen, øh, det kan jo være, at den har gemt sig inde i den her diamondnøgle hele tiden. Det, det ved man jo aldrig. Er vi klar? 3, 2, 1. kapow Okay, der var 10 milliarder. Det var også meget godt. Så vi kan komme op på, hvor mange milliarder? 51 milliarder. Det er jo også meget godt. Det er jo rigtig godt. Okay. Jamen, øh, jeg har en lille overraskelse til jer. Og øh, det er nok en, som I har ventet lidt på at se. Og øh, det er faktisk en som jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer Lad os smytte over til plot home mckit pro Ja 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 Han har et rigtig fint plot her Er vi enige Han har de her kister her Og der ligger bare lapis Jo nogle af dem der ligger lapis i Det er dem hvor han gemmer altså lapis i i hvert fald Hver gang at øh, der er fyldt i hans shop Og jeg ved ikke hvor mange af de her kister Han har kun fyldt op 1, 2, 3 Jeg tror kun han har fyldt op hertil eller sådan noget Hvor langt har han fyldt op Okay han har faktisk fyldt helt lang. langt Han har fyldt hele den der op ikke dem her, vel? Jeg aner ikke, hvor meget han har fyldt op. Han har ikke fyldt dem her op. Okay, så de her, de er fyldte. Lad os se, hvor mange er der 4, 8, 12, 16, 20, 24. Okay. Øh, jeg har en lille hemmelighed til jer. Og øh, jeg tænker, at øh, vi godt lige kan tage et kig på det. Vi er på MC Kid Pros Plot. Og jeg, øh, jeg har lavet en lille hemmelig ting i løbet af den sidste, par eller den sidste uge, hedder det. Og det er simpelthen, hvis man graver ned, lige, øh, nu skal jeg tænke mig om, øh, dum, bum, bum, lige, lige skatteleje her, vi skal lige finde skatten, okay, jeg tror det er omkring her, er vi klar, vi graver ned, bum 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 bum, bum bum, bum. det må nærme sig, er den her, hvor er den, hvor er vi, der, haha, hvad siger I så, kan I gætte hvad der er inde i dem her, kan I gætte det ind i dem her. Ind i 4, 8, 12, 16, 20, 2, 4, 6, 60, 70 kister. 70 dobbeltkister. De er dobbelt, by the way. Gemmer der sig lapisbloks. <laughs> det er så sindssygt, hvor mange der har været over at købe i øh, i den her shop her med lapis. Eller ikke en shop, men den her, hvor man kan sælge sit lapis. Ikke over at købe, men over at sælge sit lapis til mig. Det er så sindssygt, at jeg blev nødt til at gemme det hele. Og øh, jeg synes, at vi skulle lave lidt sjov med det. Øh, med vores lille lager. Så jeg vil ikke rigtig bygge det på mit eget plot. Fordi det ville være lidt kedeligt og sådan noget. Og så ville øh, vil også kunne sådan, finde ud af det, hvis jeg havde sagt sådan. Nå. Eller, han skriver nogle gange sådan til mig, at jeg ser, at du er lidt bagud og sådan noget. Ja, det er jeg vel. Men øh, jeg har en, øh, en hemmelig ting i hjertet Og så siger han, Nå, hvad, hvad kan det være? Og sådan, oh, nu er jeg sådan, hvad, nu skal jeg lige. sådan der. Øh, Nå, hvad kan det være, du har i hjertet og sådan noget, siger han så. Yeah, ja, det er jo en hemmelighed. Nå, men nu går jeg over og kigger på dit plot og sådan noget. Du har da ikke noget, kan jeg se. Nej, det er rigtigt nok. Jeg har ikke noget på mit plot, og heller ikke noget under jorden, fordi han, han kan sådan gå igennem mod 3, fordi det er jo også der ejer serveren. Surprise. Øh, så, så han har også set, at der ikke er sådan noget under jorden og sådan noget. Øh, og det, det er også rigtigt nok. Jeg gemmer ikke noget på mit plot og sådan noget. Jamen, hvad i alverden? Det kan ikke passe og sådan noget. Men øh, han, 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 han har nok lige glemt at kigge på sit eget plot. Den havde han nok ikke lige set komme, at jeg havde gemt det hele her under jorden hos ham. Fordi øh, det, det har jeg altså gjort. <laughs> jeg har gemt hele mit lager med 70 dobbeltkister fyldt med lapisbloks under hans plot. Uden han har vidst det. I løbet af en hel uge Det, det synes jeg var lidt sjovt uh, Og det er også lidt sjovt At han ikke lige ligesom har fundet ud af det Men i hvert fald så tænker jeg At uh, vi, skal, vi skal lave et lille klip Og uh, nu kan I kigge ud Hvor mange penge jeg har ude i højre side Og uh, så kan I holde øje Hvor mange penge jeg får Når uh, når jeg sådan, ligesom har solgt det hele Så jeg går i gang med at sælge det hele Og så vender jeg tilbage lige om lidt Tada! Jeg har simpelthen fjernet det hele Og jeg har tjent den det ved jeg ikke 25 milliarder Eller sådan noget på det her Bare på at have Noget lapis I en lille shop Op, op, op Sådan på at have solgt det hele så uh, Så har jeg simpelthen tjent 25 milliarder Bare på det her Det er da lækkert Nu skal jeg lige have fly til Hvorfor er det Jeg ikke Nej okay Jeg er synlig Super Men uh, I hvert fald Så har vi tjent 25 milliarder På det her Hvilket er rimelig lækkert uh, Så det vil uh, Vi lader det her hul være her Til øh uh, Til kit Så der kan vi ligesom lige vise, at ja, værsgo, kid. så, øh, så har vi det. Men i hvert fald, ud over det, så har jeg også mine decembernøgler her, som jeg kan løbe over og bruge. Kid, han har nemlig også fået fem, som jeg nævnte her tidligere, så øh, jeg tænker, at vi skal løbe over og bruge dem over i spawn. Så er vi klar til ligesom at prøve det her? Det synes jeg, at vi er. Så øh, okay, vi kan simpelthen få, på at se Jack på den, 75 milliarder. Det kunne være så sindssygt at få den. Er vi klar? 3, 2, 1, bam! Okay, 2 milliarder. 3, 2, 1, kan bam! Okay, det kunne have været gået bedre, det kunne have været gået bedre. Og bam! 10 milliarder. Okay, det er fint ja. Og lad os prøve igen. Okay, 100 millioner. Og den sidste... Okay, 12,5 milliarder. Det er da også meget godt. Vi er på 100 milliarder. Øh, det er lidt mindre, end hvad Kit ligesom har. Jeg tror, at han er rimelig tæt på Y. Men jeg er faktisk ikke sikker. Det, var det som jeg gerne lige ville tjekke, det var, øh, hvad sådan en her, den kostede. Og hvad den var sådan en i. Øhm, den er simpelthen enchanted i Sharpness V og Fire Aspect 3 Okay, og hvad var den, den, den der i den var enchanted i? Det kan jeg simpelthen ikke huske nu Øhm, lad os lige se, plot home Sådan der, har vi, oj, vi kan også sælge alt det her mm, Det gør jeg lige på et andet tidspunkt Okay, lad os lige se, hvad den var i enchanted i Den var enchanted i Sharpness, øh, hvad er det, 7? Er det 7? Det tror jeg Og så Fire Aspect 3 Okay, fair nok okay. Øhm nu vil jeg gerne lige hurtigt have lagt de her keystones. Dem har jeg rimelig mange af. Jeg fjernede dem jo fra det sted der. Hvor, øh, hvor jeg ligesom øh, havde haft det nede ved kit. Øhm, inden vi ligesom lige afslutter den her video her. Fordi den er nok blevet rimelig lang. Men inden vi ligesom afslutter det. Jeg kommer nok ikke til at lave det her i den her episode. Fordi jeg vil gerne have vendt den op inden. Og det... Øh det skal jeg nok gøre sådan inden næste episode. Så vi holder lige hurtigt en pause på en episode. Eller bare i den her episode. Med øh, med den her tavle her. Og så gør vi det igen sådan i næste episode. Så hvis du gerne vil have chancen for at komme op på tavlen i næste episode. Og øh, de næste episoder. Så, øh, så husk at være subscribet til kanalen. Det vil i hvert fald betyde rigtig rigtig meget. Og så kan du komme op på tavlen. Og øh, når man er op på tavlen. Så kan man måske være heldig at komme med i en af mine videoer. Så hvis man har lyst til det. Så øh, gå i ned og subscribe på øh, på den lille knap, der er lige under øh, den her video her. Eller inde på min kanal. Eller alle mulige andre steder, hvor man kan subscribe til min kanal. I hvert fald, så øh, husk at subscribe. Hvis øh, I gerne vil op på tavlen i de næste par episoder. Øh, jeg vil også gerne lige hurtigt prøve at se, hvor meget vi havde fået skaffet ind i den her generator. For det, den har jeg nemlig ikke tømt i mange, mange uger. Øh, så lad os prøve at tage et kig. Okay, 2.000, 3.000 og 5.500 3.600. Okay, det er rimelig meget. Øh, lad os prøve at tage alle guldblokken først. Nu skal vi selvfølgelig tømme den rimelig mange gange. Øh, lad os se, hvor meget kan vi sælge det for? Det var lige 20 millioner. Okay, det kommer måske til at tage lidt tid. Øh, men jeg glæder mig lidt til at se, hvor meget sådan, vi kan sælge alle de der emerald blocks for. Det glæder jeg mig lidt til. Sådan der. Det var alle guldbloksene Bum. Så tager vi alle diamond bloksene Der er også rimelig mange af dem, må man vil sige. Sådan der. Selv. Bum. Og vi tager lige resten. Jeg ved ikke, om vi kan have dem på en gang. Det kan vi nok godt. Ja, det kunne vi godt. Super. Og så tager vi emeraldblokken. Er vi klar? Hvor meget kan vi sælge alle de her emerald for? Okay, det kunne lige være der i mit inventory. Lad os se. Okay, 50 millioner. Det kunne have været mere. Det kunne godt nok godt have været mere. Men øh, det er vel fint nok. Sådan der. Vi er op på øh, 100 milliarder. Vi har, tjent, vi har faktisk tjent 100 milliarder i den her episode. Det er faktisk rimelig godt gået, må jeg sige. Det, øh, det giver jeg mig lige selv et klap på skulderen på. Nej, det... Spøg til side. I hvert fald så, øh, oh, by the way, jeg har flyttet den her over, øh, sådan så jeg, at den ikke står sådan lige, når man prøver at se, når man går til plot, home, judex, gaming, bam, så står man sådan lige her, ikke? det er bare sådan, okay, nu, har jeg så, nu kan jeg så se, at jeg har sat den her lige der, det var egentlig ikke rigtig meningen, jeg ville gerne have haft, at man ligesom kunne se ind på mit plot, nu spawner man lige her, jeg har også stillet den her forkert, den skulle måske have været lidt mere over til den her side, men jeg gider altså ikke at den lige nu. Um, det må blive på et andet tidspunkt. I hvert fald så har jeg flyttet den her over, så man kan donere til mig herover, Og man kan blandt andet. Uh, eller, man kan donere på tre forskellige måder. Faktisk fire forskellige måder. Den sidste her var ikke skrevet op. Men uh, man kan i hvert fald hjælpe mig med at komme op til set før kit uh, på fire forskellige måder hedder det så. Uh, man kan enten trykke på det her skilt her, og så donerer man 50 millioner for hver gang man trykker. Der er nogen, der. Nej, han gør det med den her. Okay, og man kan også donere uh, 200 millioner for hver gang man trykker på den her eller på det her skilt der, og så kan man også donere 1 milliard for hver gang, man trykker på den her. Så det er sådan ligesom, hvor meget man vil donere af gangen. Øhm. og jeg, så håber, jeg håber selvfølgelig, at der er mange af jer, der ser den her video her, som har lyst til at donere, fordi jeg vil ikke meget gerne vinde over Kit, men jeg ved godt, at vi er meget bagud, og jeg ved godt, at det nok bliver meget, meget svært, fordi Kit han er ligesom sådan, han... han, øh, han spiller rimelig meget herinde, øh, ret meget mere end mig. Øh, jeg går jo i gymnasiet, det gør Kit ikke. Øh, jeg er To år ældre end Kit, tror jeg. Eller så er det tre. To, tror jeg. Jeg tror, jeg er to år ældre. Så det er sådan. Ja, jeg går i G i gymnasiet. Kid er ikke i gymnasiet endnu. Øh, jeg ved ikke, om han har tænkt sig at tage på gymnasiet. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Men i hvert fald. Så, øh, så laver jeg nok lidt mere i hverdagen end ham. Øh, fordi at ANG det siges ligesom at være det hårdeste år. i Hele gymnasiet. Øh, eller det, ja, det siges det i hvert fald at være. Så det, øh, det er i hvert fald meget travlt. Og øh, Kid, han har. Betyder det mere tid end, øh, end mig Og øh, det, øh, det er selvfølgelig det som der gør At han, øh, han nok vinder Det kan også være fordi at han bare er god Jeg ved det ikke øh, Men jeg synes nu ellers at det holder mig rimelig meget godt med I forhold til at øh, jeg nok har spillet En tredjedel af den tid som Kit han har brugt på serveren Men øh, i hvert fald Så øh, synes jeg nok at øh, det, det, det er okay, jeg synes jeg er okay med, selvom jeg måske kommer hen og, og taber og sådan noget, men øh, jeg kæmper stadig for det, jeg er stadig med i kampen, og jeg vil kæmpe til det sidste, selvom selvom der måske ikke er håb, men øh, det ved jeg ikke, det må I øh, det må I faktisk øh, bestemme, det kan I jo bestemme, det kommer an på hvem vi har, har lyst til at donere til og hvem I har lyst til at hjælpe. Øhm. Ja, yeah. men i hvert fald så øh, håber jeg at I har nydt videoen Hvis I har, så gå endelig ned og smid et like Det vil betyde rigtig, rigtig meget Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video I må i hvert fald have det rigtig, rigtig godt Til vi ses igen Hej hej Nu skal jeg tænke mig, op, hvad, hvad er det vi skal have her Der er en masse kister Lad os prøve at åbne nogle dem Der er endnu en af sådan en der Der er en lampe Så er der en der, vi er allerede på 5. Ja Okay Lad os prøve at se, kan vi komme her Der kan vi være bare... Nå, vent lidt